Hugon. Let's go. Vänster 5. Højre 4, går i venstre 4, og der er glat. 80. Venstre 3, lang. 100. Helt op til højre. Der går i venstre 5. 60. Højre 4. 80. Helt op til højre 2. Og top. Venstre i højre 2. Let's go.
4 og 60 til venstre 3. Over bro til højre 2. 80. Venstre 3. Hvor der er mål. 260 til stop.